Altså Citroën Berlingoer? Ja, eller Peugeot Partner, som jo er fættermodellen. Ja. Jeg har aldrig helt forstået... Nu bliver du rasende, jeg kan se det. Nej, det er bare en sag. Den sag. Altså, jeg har aldrig helt forstået de relativt mange. Det kan man jo se, når man færdes på vejene. Det er en af de mest sådan. Det har det i hvert fald været. Jo, man har jo indtryk af, at det i mange familier foregår sådan, at lige så snart hustruen kan komme og sige, her er min graviditetsprøve, den er positiv, så bliver manden sendt ud og køber en Berlingo, ikke? Jo. Og for mig er den her Berlingo jo, hvad skal vi sige, det er jo en eller anden rullende kastration. Altså, jeg har aldrig forstået, hvorfor man, fordi man venter et barn eller har 2 børn, er nødt til at være kørende, sådan at man på en og samme dag kan køre Silvan og Ikea og samtidig have en barnevogn stående bag. Jeg forstår det simpelthen ikke. Nej, okay. Men hvad er en værdig familiebil så? Jamen, der er mange værdige familiebiler. Jeg synes bare, at jeg kan ikke forstå, at mændene i det her land ikke siger fra over for det der kvindekrav, og det tror jeg, det er. Det der kvindekrav om at køre rundt i et så kastrerende køretøj som en Berlingo. Jeg kan simpelthen ikke forstå det. Og det er ikke noget at gøre med, at man skal køre store biler eller dyre biler. Fordi man kan få mange andre udmærkede biler, man kan købe brugte biler, men en Berlingo. Og indimellem så kan man jo se på, når man passerer Berlingo i trafikken, at så er manden placeret ved siden af hende, der bestemmer i familien, som kører bilen. Det er bare en jagttagelse, jeg har gjort mig rundt omkring, og jeg synes jo, der står tøffelhelt med flammeskrift over det der Berlingo-fænomen. Jeg hører det jo lidt så... Er der nogen, der har Berlingoer dernede, så beklager jeg. Først så var det en rigtig mand, hvis man drikker UHC. Så er man ikke en rigtig mand, hvis det er, man kører Berlingo. Jeg har taget en lille gave med til dig, du kan stille den på dit kontor.